Dunu har vi haft herinde i nogle sæsoner efterhånden. Dunu er en stor overtøjsleverandør for os, som startede tilbage i 2012 med en vision om at lave funktionel overtøj til både kvinder og mænd. Deres tankegang er egentlig specielt på herresiden, at det skal være jakker, der er funktionelle både til det familiære, det personlige og det arbejdsrelaterede. Så samtidig med, at du får et stykke overtøj, du kan bruge i alle situationer, så følger de stadigvæk med på, hvad er tidens trends? Hvad er det egentlig, der rykker på sig? Det kunne blandt andet være eksempel som ham her, der er en lille smule mere fræk i udtrykket end en helt klassisk blå jakke, men den giver dig altså bare noget andet. En anden ting, de har, og som de leger rigtig meget med, det er de her små detaljer. En af de ting, de har lavet, er en lille lukning, du finder heroppe ved halsen, hvor du lige skal swipe den smut til højre. Når du så lukker den i, så klikker den faktisk selv i. Men fælles for alt deres overtøj er jo igen, at det er funktionaliteten, der vinder. Det er jo vind- og vandafvisende, det er åndbart.